Hvad er det for noget? Yes. Lad os bare tage en kasse gang. Det er fantomet her. Yes. Nej, det er Agent X. Står ikke gave og noget for mig. Det kan jeg også give væk i gave. Det er ikke kun Anders Sandblad. Det er alle mulige blade her. Du kan få dem ind med en krone, 2 kroner stykker. Det er en fin gave. Det er nummer 84, 88. 88. Nummer 91. Hvornår de fra, det ved jeg ikke. Nej, der står 1986. Jeg får 1986. Og hvornår nummer 84, den er fra 19. januar 1986. Det er nummer 106. Dem er der faktisk, jeg har kun 4 af dem her. Men det er alle sådan nogle, man kan finde der fra 70'erne og 80'erne. Der er jo kun Anders Sanyo. Så er der noget, der hedder Agent 007 her. Man kan også se på prisen. Det koster 4,5. Det er så omkring 1980. Står i 1975. Jeg stiller fra 1975, sådan en her. Nummer 33 her. Det er nummer 45 der. Yes, men når jeg kun har en af dem, det er ikke sådan nogle lige, jeg giver væk den her fra, yes, der står oppe, hvad står der? Yes, 22. december 78. Yes, 33, nummer 47 her. Nummer 48. Nummer 51. 52. Den her er faktisk ganske fin stand, men der er stemplet. Der er stemplet på forsiden. Nej, når jeg kun har en af hver de her, så er det nogen, jeg beholder. Så det er ikke nogen, jeg bare vil give væk nu. Det er jo nogen, jeg vil lige beholde der. Så nummer 54. Nummer 55. 56 koster 3,75 en gang. Nummer 56 er fra 1981. Det kan man læse hernede her. Nej, det står her. Interpress. Det er sådan et kendt tegn. Februar 1981. Nummer 57, 58, 59, James Bond med en masse damer på her. Den er blevet sådan lidt trykket derfra. Yes, men dem smider jeg selvfølgelig ikke ud her. Det var så agent 007, og så er der alle de her sølvpile her. De sølvpile her, de fra 70'erne her, de er faktisk meget sjove, hvis vi det husker. Det er sådan nogle indianer. Indianer halløj her. Og de er i farver her. Yes, der findes tusindvis, men det er jo mega billigt. Hvis man kan få sådan nogle for mellem en krone og 2 kroner stykke. Ja, det er jo mega billigt. Det er fra nummer 28, 76. Det er nummer 29. Nummer 32. Og 33, de hænger jo sammen. Det er både 28, 29.
30 mangler, så 31, 32, 32 og 33, de hænger sådan sammen, så kan jeg jo læse det hele her. 33, 34, 35, nummer 35 her og 36 her. Så har jeg lavet sådan en der, og det er jo 15 år siden jeg købte de, og ligger der 7 år jo. Det er jo nogen jeg kan læse i her. Så har vi nogle Superman. Alle mulige Superman tegneserier her. Superman nummer 1. Er for 70'erne, eller jeg kan ikke lige se, det er nok for 70'erne og 80'erne her. Nummer 1. Så nummer 10. Nej, det der med at skrive pris, når man sælger, det skal man ikke gøre, i hvert fald selvfølgelig med at samler. De gider jo ikke have en muligt, der står på dem. Man skal jo ikke skrive prisen på bladet med en tus direkte på forsiden. Det er der så nogen, der gør der. Det falder så som samler. Det er sådan nogle samler, de bruger som dubletter det her. Nummer 17. Nummer 19. Nummer 22. Nummer 23. Nummer 26. Hvad årstal fra, det ved jeg ikke, hvad det er. Og det står 1981 her. Superman 1981. Man kan bare ikke se det så godt med det kamera her. Nu har jeg noget, der står her. Dernede her. Vi får slutningen af 70'erne og starten af 80'erne her. Og det er så 29. Nummer 34. Så nummer 76. Sidste 77, ja, den er en rigtig god stand, den her. Den er fra 1982. Kan man se her, men det kamera her, det er godt til sådan noget der. Yes, det var Superman. Den har en, det var så nummer 47. Så er der nogle flere Superman her. Jeg tror det er dubletter, når jeg tager det fra her. Nej, det er Superman i... Der er jo andre, der hedder, det er bare en Superman. Det er bare 1976, det før det her. Det er bare så en anden serie her. Nej, der kan godt være, for eksempel, det er dansk Superman, og det er også dansk Superman. Det her er fra 80'erne, det er fra 70'erne. Det er et andet format, der kan også være andre, der udgiver. Så det er sådan en helt anden serie. Det er nummer 1 fra 76. Så det er noget andet noget, det her. Hvem der udgiver det, det ved jeg ikke. Nej, det hedder National... Nej, det hedder Williamsens Forlag. Det er et andet forlag, der. Nej, det hedder Williams Forlag, Finsensvej, København. Det er ikke Interpress. Det er fra 75-76 her. Sådan nogle kan man få for en kron styk. Men det er klart, nu har jeg kun et af det her, så den giver jeg selvfølgelig ikke væk her. Og der er en hav af tegneserie 70, og der er også noget, der hedder Superboy. Superboy for 1971, det giver jeg selvfølgelig heller ikke væk. Det er det der Williams forlag igen her. Man kan det hedde Williams forlag 1971. Finsensvej her, det er også dem, der lavede den her.
Superman her. Det er så nummer 11. De er så nok helt tilbage for at være de jo gamle der. Nej, når jeg kun har et af dem, så vil jeg ikke give det væk i gavepose. Superboy, jeg har også Tarzan og sådan nogle der. Altså lige sådan nogle, der er sådan lidt specielle der. Den gemmer jeg jo selvfølgelig selv. Nå, så det hedder det Korak. Korak, Tarzan. Tarzan og søn. Og edderkop for at koste 1,85 kr. Nej, det er så forlag, der hedder IK, men det ligger Finse, det har han sagt, skiftet navn. Nej, det er det der forlag på Finsensvej 36. Det hedder forlaget I-K. Forlaget I-K fra 1969. Det er bladet fra 1969. IK forlag, og så det skiftet navn til forlag Finsensvej 39. Ja, så det skilt forlaget Williams forlag har det skiftet til omkring 1970. Så det er sådan set samme forlag. Men det er så skiftet, nej, det er ikke samme forlag, det er bare noget andet, noget samme adresse, mener jeg. Det hedder Korak. Det er så nummer 24, det er helt tilbage fra, ja, 69, det er jo gammelt det her. Jeg er selvfølgelig 66. Jeg var 3 år gammel, da det kom, så det er altså over 50 år siden det her. Og så er der sådan nogle gamle Tarzan her. Det er nummer 41, nummer 53, nummer 90. Det kan være, de forslutning af, de er helt tilbage fra 1968. Nej, det er det der forlag, der hedder forlaget IK på Finsensvej. Men nu står adressen så ikke, men det er det samme. Det kan være, at det forlaget går konkurs. Yes. Men det er helt tilbage i 1968. Det er endnu ældre, det her. Det er så nummer 40, så det er jo helt tilbage fra 60'erne, det her. Nummer 1 af det her er jo helt tilbage i midten af 60'erne, så. Så det er over 50 år, 55 år gammel snart, det her. Tarzan nummer 1, nummer 53. Det er for 1969. Det er for 1969. Så er der nummer 90. Der står også her et IK, det der forlaget IK, der står også her et IK på doksen her. Som blev til det der Williams forlag der på Finsensvej. Det er så også for måske 1970 eller sådan noget. Nej, det er det der forlaget IK. Forlaget IK. Finsensvej 39, 1971. Et IK-produkt. Men det kræver så meget, ved jeg altså ikke om tegnesager. Dem som rigtig ved jo, hvad forlagene hedder, og hvad der også forlag, der er på konkurs og alt muligt. Så det er så Tarzan fra tilbage i midten af 60'erne op til 70'erne, og så er der nogle andre Tarzan her. Der er jo mange forskellige Tarzan, jo. Det er nummer 5 for 1972. Det hedder så Williams forlag. Men det er det samme adresse som det der forlaget IK. Finsensvej 39. Det er så i 72. Nummer 5, og det er så nummer 6. Så nummer 13. Og nummer 104, så dem er der altså kommet mange af. Dem er der altså kommet over 100 af. Nej, du ser, den er helt tilbage i, altså det er nummer 104 fra nummer 1 af 1971.
Og det her nummer 5 fra 72, så er det ligesom om nummeren ikke rigtig passer sammen her. Du kommer to gange om måneden. Yes, det ved jeg ikke, hvordan kan det være. Det her, det er nummer 104 fra 71. Og det her, det er nummer 5 fra 72. Det ved jeg ikke, hvordan det passer ikke med årstallene. Det ved jeg ikke, men nu